Velkommen til Aarhus. Det er særligt til dem her, der kommer ud fra. Det er en stor fornøjelse at få lov at være med. Og også at kunne levere... jeg tænker, at takken i virkeligheden går den anden vej, fordi vi får mulighed for at give jer nogle af vores problemer og bede om nogle løsninger på det. Så det synes jeg er helt fantastisk at få ros for det. Det her med relationel velfærd handler jo for mig at se grundlæggende om, hvordan det er, vi gerne vil udvikle velfærdsstaten til at være i høj grad være et velfærdssamfund. Og det skal jeg lige vende tilbage til, den pointe og den sondring, fordi det er jo... jeg er sat i verden som borgmester, og vores byråd er sat i verden for at dybest set at skabe rammer om gode liv. Og være med til at skabe steder, hvor man kan leve det gode liv, understøtte og facilitere i en række forskellige sammenhænge. Og vi er jo en kæmpe organisation i Aarhus Kommune. Vi har langt over 20.000 ansatte, så det er jo rigtig mange situationer, hvor vi skal skabe kvalitet. Både gennem den faglighed, som vores medarbejdere repræsenterer, men jo også i det møde, der er mellem borgere og medarbejdere. Og i den rammesætning, der nu er mulig at lave. Og det, jeg vil prøve lige at give et billede på, eller perspektiv på, det er så, hvad er det, der driver det her politisk? Og hvad er det for en politisk rammesætning, vi prøver at lave i Aarhus, for at skabe gode forudsætninger for kvalitet i mødet mellem borgere og medarbejdere? Og det er jo helt centralt, at det er lige præcis der. Altså, det er ikke i strukturen, det er ikke i nødvendigvis i de økonomiske rammer, eller ikke engang måske i de bygninger, men lige præcis der, hvor kvaliteten opstår, det er, når en medarbejder møder en borger, eller en forening, eller dem, der bærer noget af den aktivitet, der skal være. Så det der møde er fuldstændig afgørende. Og præcis den samme handling kan jo opstå, eller kan opfattes utrolig forskelligt, alt efter hvad det er for nogle motiver, man læser ind i de handlinger, man møder i det der punkt, hvor kvaliteten opstår, og hvor relationen er. Og det er jo en lille smule vanskeligt som politiker, når man sidder derinde på borgmesterkontoret og skal sidde og træffe en hel masse beslutninger om alt muligt mellem himmel og jord. Og designe i detaljer det møde, hvordan det skal foregå, på hvilke præmisser det foregår, og hvad det er, man læser ind i det der møde. Og derfor er det så afsindigt spændende og godt, at der er en konference som den her, så vi kan få lidt mere kød og blod på, og så vi kan få skabt nogle forskellige perspektiver og vinklinger ind på det her møde. Det, der driver Aarhus Kommune, i hvert fald det, der driver mig til at interessere mig for det her, det er, at vi står i sådan et under et dobbelt pres. Vi har både, kan man sige, de forventninger, vi selv kommer ind med i form af at kunne levere en hel masse kvalitet i vores velfærd, men der er også en stigende forventning til, hvad det er for en kvalitet, som borgerne oplever i mødet med det offentlige og med de forskellige medarbejdere, vi har rundt omkring. Så forventningerne er stigende, og det skal de også være, fordi det er jo det, der er med til at drive ambitionen om hele tiden og gøre det bedre og udvikle på vores kvalitet og den måde, vi løser opgaverne på. Og på den anden side, så... Og det der, altså den anden side af presset, det er, at vi jeg har i hvert fald en analyse og en forventning om, at kan man sige, budgetterne, økonomien til at levere noget af det her, nok ikke bliver væsentligt større, end den er i øjeblikket. Altså, vi har en af verdens største offentlige sektorer i Danmark, og nu sad jeg her for et par uger siden og forhandlede økonomi på vejen af kommunerne sammen med Claus Hjort Frederiksen, og det er jo ikke sådan, at han rutter med pengene. Og det tror jeg sådan set, det gjorde den foregående finansminister heller ikke, skulle jeg helt til at sige. Og det kommer nok også til at være det billede, vi ser fremadrettet, at økonomien til den offentlige sektor kommer ikke til at være væsentligt større, end den er i dag. Til gengæld så ved vi, at forventningerne bliver ved med at stige.
og de teknologiske muligheder og viden om, hvad det er, man egentlig kan få til at understøtte det gode liv i alle mulige afskygninger, vil også være stigende. Det vil sige, at hvis vi skal løse den problemstilling og det her dobbeltpres, så er vi nødt til at se på den måde, vi løser opgaverne på, og tænke dem anderledes i en række sammenhænge. Og det er derfor, vi har kastet os ind i det her. Vi lavede for et par år tilbage noget, vi kaldte Kærlig Kommune, som jo, og der må man sige, der taler vi jo relationelt velfærd, hvis det ligefrem er kærlighed, opgaverne bliver leveret med. Og det er jo selvfølgelig for at sætte tingene en lille smule på spidsen. Vi har fulgt det op med en publikation, også i samarbejde med Mandag Morgen, som vi kalder Kommune Forfra, som er et bud på at konkretisere nogle af de her ting, og prøve også at kan man sige, sætte lidt fokus på, hvad det er, der driver den her udvikling. Jeg tror på, at det er en meget stor del af løsningen på de udfordringer, vi står med, hvis vi kan lykkes med at skabe både en innovationskultur i vores organisation, og en åbenhed for at løse opgaverne meget mere integreret sammen med borgere og civilsamfund og virksomheder og alle mulige andre aktører, der er på banen. Og der både kan frigives noget energi og også nogle ressourcer. Så vi i virkeligheden er tilgangen på en stribe områder. Et spørgsmål om, sammen med borgeren, at gå et skridt frem i udviklingen af de tilbud, vi har. Og når de så er bæredygtige, så slipper vi hånden og går to skridt tilbage som kommune, og så skulle det gerne være bæredygtigt, det der er blevet skabt billedligt talt. Og det tror vi på kan lade sig gøre på langt de fleste områder. Det er nok også vigtigt i den sammenhæng at begynde at skyde sig ind på nogle af de skillelinjer, der er, eller nogle af de begrænsninger eller hegnspæle, der måtte være i den måde, man løser opgaverne på. Forstået på den måde, at der er jo nogle ting, som mine medarbejdere i Aarhus Kommune er uddannet til at gøre. De har gået på skole, de har dygtigt gjort sig, de har erfaring med at løse en række af de her kerneopgaver, vi har i kommunen, hvor man vil sige, der er ikke så meget plads til frivillige eller civilsamfundsaktører helt inde i kernen af mange forskellige årsager. Enten fordi det kræver en særlig viden, eller fordi der er noget, hvor man simpelthen er nødt til at tage højde for, at folk, borgere, ikke vil have andre ind i det rum. Og hvor den professionelle relation og den kan man sige, distance, der ligger i den professionelle relation, er nødvendig. De hegnspæle, de bliver heldigvis til stadighed udfordret, og skillelinjerne bliver flyttet. Men det kan kun ske i en meget tæt dialog med borgere, medarbejdere, ledelse og alle de andre aktører, der er på banen, hvis det skal være legitimt. Og der vender jeg tilbage til pointen om, at præcis den samme handling kan opfattes diametralt modsat, alt afhængig af, hvad det er for nogle motiver, man læser ind i relationen. Konkret eksempel fra min egen hverdag. For et par år siden, der skrev skolebestyrelsesformanden på den skole, mine børn går på, et indlæg i skolebladet, hvor hun sagde, hun synes, at når der nu er så meget pres på, og skolereformer og alt muligt andet, gør, at lærerne og de andre pædagoger og voksne i skolen er godt hængt op, så kunne det jo godt være, at man en gang imellem skulle invitere forældrene indenfor i klassen og bede dem om at bruge nogle af deres kompetencer til at undervise børnene. Ikke sådan permanent, men bare sådan en gang imellem, og så kunne lærerne bruge deres kræfter enten på at få koordineret nogle af de ting, de skal have koordineret og snakket om, eller sætte fokus på de børn, som har nogle særlige udfordringer i skolen, og som kræver den her pædagogiske og didaktiske viden, som lærerne besidder. Og det,
Det synes hun var en måde at spille ind som forældre og bruge nogle af de ressourcer, der er omkring vores skole. Det udløste sådan en lidt heftig reaktion fra jeg tror det var fællestillidsmanden, der skrev, eller i hvert fald sagde, at det synes han var alle tiders dårlig idé. Altså fordi der havde forældrene faktisk ikke noget at gøre, og det var jo det, lærerne var uddannet til. Og man skulle sådan set bare holde sig væk. Man skal selvfølgelig bakke op om skolen, men det der med undervisning, den kompetence, det er lærerne, der har den, og det er dem, der skal sørge for det. Nå, der kunne historien være sluttet, man kunne have gået hver til sit, og så fortsat, som man plejer. Det synes skolebestyrelsesformanden ikke, så hun inviterede skolebestyrelsen til på deres fælles sommerudflugt, som de har hvert år, hvor det egentlig plejer at være sådan lidt hygge og drikker et glas rødvin. Men hun inviterede så en række ressourcepersoner ind til at lave sådan en workshop i stedet for en sommerudflugt. De fik vist også lov at drikke noget rødvin bagefter, men der havde hun inviteret nogle af de ressourcer, der var rundt om skolen i forældrekredsen. Så der var en arkitekt, der kunne noget i forhold til, hvordan skal skolen være indrettet i fremtiden. Der var i øvrigt også en proceskonsulent, som kørte hele processen. Så var der en, der har sådan noget pædagogisk, en privat virksomhed, som arbejder med pædagogik og understøtter og hjælper og alle mulige forskellige steder. Der var en finansmand, som var rigtig god til sådan noget med fundraising, og så var der en borgmester. Og udover det sidste, så er det formentlig noget, næsten alle folkeskoler vil være i stand til at levere i et eller andet mix. Og processen, der så kom til at køre, det var jo, at så skulle man finde på gode idéer til, hvordan man kunne udvikle skolen og understøtte det, der skete, og hvordan kunne man få inddraget så mange kræfter, gode kræfter som overhovedet muligt i lokalsamfundet. I kender smøren. Det resulterede på en god halvanden time eller noget i den stil i omkring 200 forskellige gode idéer til, hvordan man kunne gøre det. Man kom sådan ud i nogle små grupper og gik lidt rundt i skoven, og det hele var meget hyggeligt. Og en af de idéer, der kom, det var, at man kunne godt forestille sig, at en gang imellem, så kunne der være brug for i klasserne, at forældrene trådte lidt til og hjalp til med at med det, de nu kom med i bagagen af kompetencer, og give det videre til eleverne i nogle situationer, hvor læreren så kunne blive frigivet til at gøre noget andet. Den gruppe havde fællestillidsrepræsentanten med, og udover det er lidt sjovt, at han selv var med til at komme med ideen, som mindede utrolig meget om det, som skolebestyrelsens formand havde skrevet tidligere i skolebladet, så viser det jo lige præcis den pointe med, at hvis man ved, eller tror på de motiver, der driver den handling, at det rent faktisk er et udtryk for, at man gerne vil hjælpe, og at vi i fællesskab med alle de forskellige aktører, der er rundt om en skole, kan levere noget, der er endnu højere kvalitet end det, der er i dag, så kan det godt lykkes. Og det er jo så blevet eksekveret og lever sit stille liv på mine børns folkeskole nu, og er blevet noget, som er almen bredt accepteret. Og dermed har man fået flyttet den der skillelinje, der før var, hvor der var noget, der slet ikke kunne lade sig gøre, fordi der var vi enige i noget kernefaglighed, som forældrene ikke havde noget at gøre med, til et sted, hvor man rent faktisk får mere ind, altså flere ressourcer ind i skolen, fordi forældrene er med til at bidrage. Det synes jeg er super interessant, og det tror jeg, vi kan lave meget mere af, men det kræver en ramme, hvor vi kan tale om det, og at der er nogen, der tør gå forrest og prøve nogle ting af. Og det prøver vi i Aarhus Kommune. Og der er sindssygt meget kvalitet at hente i det. Jeg kom til at tænke på det her, den her situation, som er jo, I kender sikkert alle sammen det her billede, hvis I bare har fulgt det mindste med. Der er jo tale om en politibetjent, der går ud over det, der lå i opgavebeskrivelsen, da han blev sendt ud på motorvejen for at passe på, at de flygtninger, der gik fra grænsen og nordpå, de ikke kom galt afsted. Og lige det der møde mellem den lille pige og politibetjenten, der opstår der bare rigtig, rigtig meget kvalitet i en situation, som jo derudover er dybt, dybt tragisk og ulykkelig. Og det er jo,
Det der er næsten kærlighed, ikke? Jeg er ikke sikker på, at det er kærlighed, men det er jo næsten kærlighed, ikke? Der opstår i det der øjeblik, hvor de to mennesker relaterer sig til hinanden på en måde, som man ikke havde forventet eller forudset. Og den der type af relationer har vi brug for mange flere af. Forhåbentlig bliver der ikke brug for lige præcis den der, men pointen er, at i det der møde mellem mennesker, der kan der opstå noget, der virkelig giver meget værdi. Vi har prøvet at udfordre, nu er det godt nok blevet på engelsk det her, men hvis I finder vores publikation, Kommunen Forfra, så vil I kunne se, at vi simpelthen bevæger os sådan fra venstre mod højre i det her skema, og udfordre den måde, vi tænker den offentlige sektor på, langt mere integreret, langt mere inddragende, meget mere offensiv i forhold til at ville lave tingene på de præmisser, der opstår i mødet mellem borgere og medarbejdere og foreninger og organisationer og virksomheder. Jeg glæder mig sindssygt meget til at se jeres input og bud på de cases, vi skyder afsted på jer. Fordi jeg tror, at altså, vi har ikke svarene på, hvordan man løser det her. Og jeg tror, det kommer til at kræve, om ikke sådan en bred folkelig bevægelse, så dog en meget bredere bevidsthed hos ledere, medarbejdere, ikke mindst politikere, for at sætte den her ramme. Det her er, altså, det er jo risikofyldt, fordi man både som politiker sætter en del af kontrollen på spil. Altså, der er noget af det her, som fordrer nogle rammer, hvor vi ikke kan styre på den måde, vi har gjort traditionelt. Altså, det her er jo, kan man sige, i sådan en styringslogik, en udfordring af new public management, fordi det her kan ikke, altså, den her type af relationer kan ikke opstå i et regime, hvor man bruger mange kræfter på at kontrollere hinanden, om man nu gør tingene, som det er foreskrevet. Og det udfordrer vores fagligheder, fordi det er nogle andre typer af fagligheder, der skal i spil for at lykkes med det her. Og det kan udfordre også nogle af de aktører, der er på området. Der er altså et af de steder, hvor der er et stykke vej nu, det er jo i dialogen mellem det politiske og de faglige organisationer, hvor der er altså nogle bekymringer for, hvad er det her, det gør ved mit job og ved min rolle, min autoritet, hvis vi går den her vej. Jeg havde, før jeg blev borgmester, der var jeg børn-unge-rådmand i Aarhus, og der startede vi så småt på noget af det her. Jeg har sådan en helt konkret oplevelse fra et møde, vi holdt, hvor vi havde sat fokus på det her med hvordan kan vi inddrage forældre og civilsamfund, lokalsamfund mere i skolens hverdag. Og vi havde et oplæg, hvor jeg tror det Lars Lundgaard, han skrev sådan en hvidbog om frivillighed på et tidspunkt, hvor han sagde, at han insisterede på at få lov til at være en del af sine børn, børnebørns hverdag nede i skolen, og være med til at løse nogle opgaver. Og så udspandt der en diskussion om det, og så var der en medarbejder, der rejste sig op, og som sagde, prøv at høre, yes, det lyder jo meget godt det her, men for mig, så jeg bliver usikker og utryg, og når jeg kigger ind i det her, så ved jeg ikke, om der er nogen, der er i gang med at overtage mit job. Og det skal man bare ikke underkende i det her, at der, altså, det skaber, når vi skubber til nogle af de her balancer, så skaber det utryghed. Og det er jo i høj grad en ledelsesmæssig og politisk udfordring at sikre, at motiverne både er nogenlunde rene, og at vi kan skille tingene ad. Fordi vi kommer jo til at stå, jeg gør i hvert fald med ret stor sandsynlighed, i nye situationer, hvor der er så meget pres på økonomien, at vi skal spare. Og hvis vi skal køre en dagsorden ved siden af sådan en ren sparedagsorden, hvor vi skærer ned og hugger til, og så samtidig skal løfte en debat og en diskussion og en bevægelse i retning af, at vi skal inddrage mere, og vi skal løse opgaverne på en ny måde,
så er det utrolig nærliggende at slå de der to ting sammen. Og det er altså det er ikke så nemt, men vi kommer til at, og, tror jeg, at skulle øve os i det, hvis vi skal skubbe den her dagsorden fremad. Og den eneste måde, man kan gøre det på, det er hele tiden at genbekræfte, at motiverne er de rigtige, og at vi er nogenlunde på bølgelængde i forhold til, hvad der rent faktisk driver det her. Nemlig en ambition om at skabe mere kvalitet for hinanden. Og lykkes vi med det, ja, så bliver der ikke alene mulighed for at møde i hvert fald nogle af de forventninger, der er hos borgerne. Jeg tror også på, at det bliver meget sjovere at være medarbejder i den offentlige sektor. Jeg kender ikke en eneste medarbejder i den måske en enkelt, men næsten ingen medarbejder i den offentlige sektor, der ikke er drevet af en ambition om at gøre noget for andre. Og det er jo en fantastisk motivationskilde, der ligger. Det der med at gøre noget for andre, og skabe gode rammer om børns hverdag, og lære dem noget, eller en værdig omsorg for vores ældre. Det drive, tror jeg, skal være noget af det, der bærer den her bevægelse, hvor vi får perforeret nogle af de faglige dogmer, og siloerne, og vanetænkningen i vores organisation, og kommer et sted hen, hvor vi rent faktisk er i stand til at levere noget kvalitet. Og så må vi se, om vi ikke sådan næsten kan blive lykkelige af det. Det tror jeg. Det vil i hvert fald det er min ambition, at vi kan gå den vej, uden at der går totalt hippie. Og jeg vil lige ved at sige alternativet, men jeg synes egentlig, de laver mange gode ting. Og jeg tror godt, de kan være med til at understøtte den her bevægelse. Nå, så det er bare et enkelt sådan her nu billede på, hvordan vi tænker det, og hvordan vi arbejder med det, og vi rent faktisk tror på, at det her kan være med til at løfte det, der måske er en af vores tids største udfordringer. Vi har haft et velfærdssamfund, som jo er bygget op og accelereret der i 50'erne og 60'erne, hvor der jo var jo en mega stigning i antallet af medarbejdere, til at flade lidt ud her op mod vores tid, til at være sådan noget new public management-agtigt, nu skal vi drive det hele utroligt effektivt, til i virkeligheden at stå nu i en situation, hvor vi kan tage et nyt skridt i udviklingen af velfærdssamfundet, hvor vi får de her relationer koblet på, og vi får den her kan man sige, åbenhed og nytænkning ind, der gør, at vi kan levere noget, der er højere kvalitet, og hvor vi får, og det skal være min sidste pointe, hvor vi i rigtig mange situationer kan få ændret den, kan man sige, ja, det er jo i virkeligheden en magtasymmetri mellem borgere og medarbejdere. Og hvis vi kan få jævnet den ud og mødes ligeværdigt med borgeren i det der, lige det der punkt, hvor kvaliteten den bliver skabt, og vi insisterer på, at det er noget, vi skaber sammen. At det er ikke en ydelse, der bliver leveret fra en professionel medarbejder til en borger, men det er noget, vi skaber sammen i det der nu, hvor al kvaliteten ligger, så kan vi rent faktisk også lykkes med at møde de forventninger, der er til os. Så velkommen til, og tak for ordet.